Det er en fest at gå i børnefilmklub, og det har det i den grad været igen i år. Til trods for, at vi har måttet hæve alle medlemskaber med en flad 20'er, så har det gjort, at vi omsider har vendt vores store minus fra de sidste 3 sæsoner til et tolerabelt plus. En stor tak skal lyde til jer alle sammen for fortsat at støtte op om vores nu 54-årige gamle børnefilmklub. Der skal også lyde en stor tak til de mange fonde og virksomheder og sponsorer, som hver især har hjulpet os på vej. Sæson 54 startede i august 24 og har sidste visning den 25. til 27. april i år, hvor vi slutter sæsonen af med alt fra Pedersen og Findus til Gruser med mig, og ikke mindst filmatiseringen fra Disney af Den Lille Havfrue. I år har klubben kun tegne 906 medlemmer, som er et lille fald fra sidste år, men stadig børn og unge fra hele kommunen. Heraf er 549 piger og 357 drenge. 3 dage før hver visning, der har vi fast skrevet og mindet jer alle om, det snart er tid til filmklub. Men vi ser fortsat antallet af børn i salen, i snit ligger på 58%. Jeg vil derfor gerne spørge, hvad vi kan gøre mere eller bedre, for at alle, eller bare lidt flere, møder op. PT må vi antage familie, sportsevent eller andre aftaler af det, der forhindrer den fulde sal, men lad os meget gerne høre, hvis vi kan gøre noget bedre. Vi har dog også set den anden side af sagen, for en af de første weekender, der var der faktisk så hårdt booket op, at vi til en enkelt visning havde forældre siddende på trapperne. Det beklager vi naturligvis, men holdt op en tilslutning på en søndag, så tusind tak for det. Igen i år har vi haft fornøjelsen af at støtte Mødrehjælpens medlemmer, så deres børn også kan komme i biografen. Og på deres vegne, der skylder vi jer alle sammen en kæmpe tak, for at vi alle i fællesskab er med til at gøre en forskel for de, der ikke har råd til dagen og vejen. I september afholdt vi traditionen tro Kung Fu event, hvor Frederikssund Shaolin Kung Fu, som efterhånden er ved at være godt kendt fra TV2, Rejsen til Shaolin-templet, afholdt en hyggelig intro-træning i selvforsvar, og herefter så havde vi sørget for både mad og drikke, samt filmen Kung Fu Panda 4. I oktober inviterede vi jer alle til en tage bedste med i bio, men trods det gode gamle skaldede spøgelse og et helt eminent kaffe-kagebord fra Parkteatrets Café, så måtte vi altså nøjes med kun 17 tilmeldte og endda kun 13 fremmødte. Lidt flere meldte sig på banen til fortsættelsen på sidste års Harry Potter-serie med maratonvisningen af Hemmelighedernes Kammer og Fangen fra Azkaban. Her var hele 33 meldt til, men kun 21 mødte op, så må ikke vi kan tryllebinde jer til sæderne til næste år. I februar måned der slog vi dørene op på elværket til endnu et brag af en fest, hvor vi traditionen 2 afholdt MGP 2025 livestreamet direkte fra DR By. Mens de voksne nød en god kop kaffe i caféen, så slog de 167 tilmeldte børn sig løs på alt lige fra dansegulv til fotovæg med balloner, popcorn, slikpinde og slikposer samt bobler. Der blev festet og danset og sunget med på hver eneste sang, men favoritten var nu lyst til at hoppe af gruppen Tempo, som også løb af med en velfortjent sejr. Kæmpe tillykke til dem. Vi vil så gerne lave events for jer alle, så skriv gerne til os på e-mail kontakt@frederikssundbørnefilmklub.dk, hvilke oplevelser I godt kunne tænke, at vi sætter i søen, så ser vi, hvad vi kan gøre. PT, der kan vi åbne sløret for, at vi snart skal vælge film for næste sæson. Og hertil planlægger vi blandt andet en friluftsfilm i august måned, som muligvis kommer til at stå i ABBA og Mamma Mias tegn, og som laves i samarbejde med Marienløsskolen og nogle af de afgående klasser. Vi kigger også ind i Lav din egen filmoplevelse, så hvis I ikke allerede er tilmeldt vores nyhedsbrev, så skriv jer endelig op med det samme på vores hjemmeside, så I ikke går glip af nyhederne. Året, der gik, rummer både glæde og sorg. Glæde, fordi vi i år kan fejre Kenny Nielsen, som i år har været frivillig i filmklubben i mere end 10 år. Og han vil på Danske Børn- og Ungdomsfilmklubbers landsseminar i Svendborg modtage en fin nål som bevis herfor, og samt en lille anerkendelse fra vores side. Nålen, den skal bæres til alle visninger fremover, så glæder jeg til at møde ham her i Parkteatret. Vi siger tak for de mange år i frivillighedens tjeneste og glæder os til de næste 10 år, eller hvor længe vi nu kan holde fast i ham. Men desværre så bød året også på sorg. Den 26. juni 2024 måtte vi sammen med hans elskede familie, venner og bekendte sende vores elskede gamle formand gennem mere end 50 år, stifter af Børnefilmklubben, Jørgen René Wagner, så fint og smukt afsted til det evige liv blandt alle de andre engle. Vi skylder Jørgen og alle omkring ham et kæmpe tak for alt, I har givet os, og vi vil føre Filmklubben videre i Jørgens ånd, en sand ildsjæl for evigt nysgerrig.
Med disse ord vil jeg slutte af med at huske alle på vores motto: film skal ses i fællesskab. Tusind tak for jeres tid.